så får du den. Det jeg vil prøve på, det er sådan en Guinness World Record, jeg gerne skulle lave. Og jeg har tænkt mig at slå en bold med verdens længste golfkølle. Og det gælder om, det er, at vi skal lige have målgående der. Det er der. Ja. (4,9 meter). Det er 4,9 meter, ja. Så er den officielle længde 4,9 meter. 123, Gary.